Til at starte med vil jeg vise et klip med Truman, da han omtaler doktrinen, som han vil indføre senere. Det er i 1947. Det kommer her. It is necessary only to glance at a map to realize that the survival and integrity of the Greek nation are of grave importance in a much wider situation. If Greece should fall under the control of an armed minority, the effect upon its neighbor Turkey would be immediate and serious. Confusion and disorder might well spread throughout the entire Middle East. Should we fail to aid Greece and Turkey in this fateful hour, the effect will be far-reaching to the west as well as to the east. Som Truman siger her, så er borgerkrigen i Grækenland med til at gøre, at kommunismen kan sprede sig til resten af verden, som man siger, til Tyrkiet og Mellemøsten og generelt til Europa. Dette medførte, at Amerika kørte en ny politik, udenrigspolitik, i bekæmpelse af kommunismen og for at befri folk i troen om den vestlige model var den bedst mulige. Grækenland og Tyrkiets konservative partier fik tildelt til sammen $400 millioner i bekæmpelsen af kommunisme under den græske borgerkrig, som både havde i Grækenland og Tyrkiet. Generelt så ville USA rigtig gerne bekæmpe Sovjetunionen, da de var indbegrebet af kommunisme og havde sat sig på Østblokken med deres kommunistiske styre i alle de forskellige lande. Året efter kom Marshallplanen, som er opkaldt efter udenrigsministeren på det tidspunkt i USA. Det var et hjælpeprogram til $13 milliarder, som var lovet til alle europæiske lande, der ville grundet den økonomiske krise. Der var 16 lande, der sagde ja til planen, og som indgik i, at USA skulle importere til disse lande som en del af aftalen. USA tilbød også aftalen til Østblokken, men grundet det kriterie, at man skulle importere fra USA for at være med i støtteordningen, sagde Østblokken klart nej. Planen gjorde, at økonomien gik bedre i de europæiske lande, og man kunne begynde at handle mere over landegrænserne. Landene, som USA hjalp, var Belgien, Danmark, Frankrig, Grækenland, Holland, Irland, Island, Italien, Luxembourg, Norge, Portugal, Storbritannien, Sverige, Tyrkiet, Vesttyskland og Østrig. Danmark, som deltog i Marshallplanen, havde før dette prøvet at køre en ikke-blokpolitik, som bestod i, at man ikke valgte side. Dog fra 1948, hvor man tilsluttede sig Marshallplanen, og i 1949 gik ind i NATO, havde man tilsluttet sig den vestlige blok. Danmark modtog i alt $385 millioner.